Den her film, den skal handle om ordet jurisdiktion. Den skal handle om, hvad betyder jurisdiktion, og hvilken betydning har det i vores liv som mennesker på landjorden, og som statsborger, for de er, som er det. Jurisdiktion er nemlig en rigtig vigtig ting at have styr på, fordi det er det ord, som afgør, om nogen har ret til noget over en genstand, et område eller en øh, ting. Så lad os starte med at definere, hvad betyder ordet jurisdiktion, og det kommer som så mange andre ord, vi bruger af latin, og derfor er det rigtig vigtigt at vide, hvad ord betyder i deres oprindelige betydning, fordi der ligger ofte noget implicit eller skjult i et ord, så lad os prøve at bryde det op. Som I kan se på skærmen her, så står der jurisdiktion er et latinsk ord, det kommer af jurisdictio, altså ret til at dømme. Det er den første betydning af ordet. Men hvis vi bryder ordet op, for det er nogle gange nødvendigt, især med sammensatte ord, at man øh, kigger på, hvad kommer det så af? Fordi det er sammensat af juris eller jus, som betyder ret, og de ser at sige eller erklære. Og som jeg har nævnt øh, så mange gange før, så er det at erklære noget, det er inden for jord den højeste ting, man kan foretage sig, altså den højst juridiske handling, den handling med mest vægt. Så når vi taler om jurisdiktion som en ret til at erklære, så er det en ret til at definere en ramme, inden for hvilket noget er gældende. Så det vil sige, at jurisdiktion er altså en ret til at erklære noget, og det er i princippet ikke andet. Når det er sagt, så skal vi til at kigge på okay, jurisdiktion er så en ret til at erklære ret eller en ret til at dømme, eller en ret til at hævde en ret til at dømme. Og hvor kan man så hævde den her ret? Og der er to helt grundlæggende områder inden for hvilke jurisdiktion den kan gøre sig gældende. Jurisdiktion er noget, man enten kan have over landjorden eller vandet. Så har vi defineret, hvad selve ordet jurisdiktion betyder. Nu skal vi til at kigge på, hvordan det så bliver anvendt i praksis, fordi nu begynder det at blive virkelig, virkelig vigtigt at forstå, hvilke genstande kan jurisdiktion knytte sig til, hvilke landområder knytter bestemt jurisdiktion sig til. Og her må jeg igen pointere, at det er så Endelig vigtigt for jer at forstå, hvem I er, for hvis ikke I forstår, hvem I er, så er I anbragt på det her usynlige skib som statsborger, hvor I kun er matroser. I har kun matrosens ret til at sige ja vel, her kaptajn, og hoppe så højt, som I får at vide, I skal hoppe. Men når I begynder at forstå, at I ikke er ombord på et fiktivt skib, fordi det fiktive skib ikke eksisterer i virkeligheden, og at I i virkeligheden er levende mænd og kvinder, der står på landjorden. Og det er jeres sande fødselsret at erklære den stand, uanset om I har været statsborger, er statsborger, eller vil fortsat øh, lege med den her fiktive rolle, så har I ret til, når som helst, at tage stand som levende, i en hvilken som helst situation, så frem de står på landjorden selvfølgelig. Så lad os se lidt på, hvordan staten anvender den jurisdiktion, som de har nedsat, og til det har jeg lavet sådan en morsom lille skitse her, som forklarer lidt om, hvad jurisdiktion er. Hvor man kan se, at den her sandkasse, den har jeg sat statens jurisdiktion på som en form for label. Og inden for den her sandkasse, der har staten ret til at sige, at vi har jurisdiktion. Og så kan man sige, okay, en sandkasse er jo relativt abstrakt, og nu har jeg prøvet på at øh, lave en, en visuel beskrivelse af, en ramme for jurisdiktion som en sandkasse. Men er det nu en sandkasse, de har jurisdiktion over? Nej, det er det selvfølgelig ikke. Så hvad er den genstand, der knytter sig til statens jurisdiktion, øh, og det at være statsborger? Når vi nu ved, at statsborgerskabet er et usynligt skib, vi er ombord på, hvordan giver den jurisdiktion sig så udtryk? Og så er det, at vi skal tilbage til den flade jord altså den jord, som er en fiktion, som ikke eksisterer, som blot er, ligesom skibet, en forestilling om noget, som er en illusion og ikke sandt og ikke virkeligt. Det er dokumentet, den flade jord, flat earth, et dokument, et stykke papir. Det er det eneste punktum, som staten, politiet, bankerne, alle de andre myndigheder, som stiller sig op og siger, at vi er en myndighed. Ja, det er flot, og det må I gerne være. For I har kun jurisdiktion over det, som er et stykke papir. Vigtigt nok at forstå, at det kun er papiret, de har jurisdiktion over. Selv jurister, jeg var i fodretten i går, hvor der sidder to øh, foder. Uh, og den ene i hvert fald fortæller, at hun er uddannet jurist. Jeg ved ikke, hvad den anden var. Uh, hun opførte sig, som om hun ikke forstod noget som helst af det, der foregik. Uh, ikke forstår, hvad jurisdiktion betyder. Der sidder foder ud i, i foderretterne i hele Danmark, og ikke ved, hvad jurisdiktion er. Og ikke ved, hvad det er, de faktisk har jurisdiktion over. Jeg synes, det er hårdrejsende. Og jeg synes, det er en skamplet på danske domstole, at de ikke uddanner deres folk til at forstå, hvad deres arbejde består i. Jeg synes, det er godt gjort, at jeg som uuddannet har mere indsigt i, hvad jurisdiktion betyder, hvad retsregler I faktisk opererer under, under danske domstole. Jeg synes, det er hårdrejsende. Jeg synes, I burde være flove over jeres egne ansatte. Så jeg håber, I tager det som en lille learning-kanal, hvor I rent faktisk kan få al den viden, I ikke fik på jeres uddannelse, og måske I skulle kræve pengene tilbage for jeres uddannelse. For nu fortæller jeg hvad jurisdiktion er for noget, hvordan det giver sig udtryk, og hvilke områder jurisdiktion rent faktisk kan erklæres inden for alt statsapparat. Og når jeg siger statsapparat, så mener jeg det meget bredt, som alle de her firmaer, som hører under det her, statsapparat, og det er domstolene inklusiv, det er bare et firma under statsapparatet. Jurisdiktion foregår ved, at man som afsender af et dokument, for eksempel den her afsender her, som vi ikke kan læse, fordi det står med et gloss. Når det står i øverste højre hjørne som en afsender, så er det den enhed, der nu har erklæret jurisdiktion over den her jord, den her flat earth version, det er deres dokument. Det vil sige, hvad fører med, når man erklærer jurisdiktion? Ja, det betyder, at man erklærer, at alt, hvad der står her, tager man ansvar for. Man er skaberen af det, man er dommer, og man er administrator over de her elementer, som er beskrevet på det her dokument. Lad os nu bare kalde det et dokument. Det er jo et skib i tørdok uden besætning. Det ved vi, at det er det, som dokument betyder. Dok, you, men. Dok, det er noget, der er i dok, uden mandskab. Så det er et skib i tørdok uden besætning. Men det har altså en kommandør, og den kommandør, som har taget den øverste jurisdiktion for skabelsen af dokumentet, det står her. Godt så. Når vi nu forstår det her med jurisdiktion, og at jurisdiktion er noget, alle kan tage over et dokument, så er det jo relativt øh, enkelt at vise, hvordan man som en levende mand eller kvinde, eller bare en almindelig statsborger, kan tage en fuld jurisdiktion over et dokument. Og som jeg viste jer i forhold til fartbøder, så er det at tage jurisdiktionen fra et andet skib, som ikke har nogen kaptajn ikke vanskeligere end det, at man tilføjer værdi til lasten, som jo er et ægte frimærke, som er anerkendt værdi, som er også bare et stykke papir uden nogen værdi. Men alle har vedtaget, at det har en værdi, og det her, den her last har så en værdi af en krone. Og hvis man sætter det på et dokument, uanset om der er en afsender på dokumentet, så gør det en til kaptajn af skibet. Hvis man sætter sin autograf, så er man dommer over dokumentet, så har man taget jurisdiktionen over dokumentet.